har som et tomt og øde land. Folk siger, vær tapper, og jeg prøver skam. Hvis du vil have et kram, så luk mig ind. Vi har jo kun hinanden, og dig og mig. Hvad skal vi gøre nu? Vi kunne prøve at lave en snemand. Kontrol. Det er det, der kræver mod.